Okay, hej sammen. I dag skal vi prøve de her gummiting. Hun har taget en Gummibær med jordbær. og jeg har taget en Lugt. boba-tea. Det ligner ikke en boba-tea. Nej. Skal vi tage test? Ja. 3, 2, 1. Mm. Min er hård. Er den? Jeg tager et. Au, min tak. Se nu den handicappet. Ja, jeg kan ikke få mit af. Må jeg mærke? Ja, den er hård. Mm. Det kommer ikke til at lykkes. Sig hej, lille gummibært. Vink nu. Nå. Det ligner, at der... Hvad smager den af? Det smager godt. Hvad dufter? Nå, jeg tror, den ører lidt handicappet. Ja. Nå. Ej, der er en måge. Se. Hvad laver du, Miki? Ej. Hvad fanden er det, du laver? Miki. Han leger en baby-legeplads. Ja, lige. Hvad er det, du laver? Der er en kraftidiot. Miki. Hvad laver du? Miki. Han ignorerer mig. Miki. Hvad laver du? Hvad bruger jeg med? Okay, nok om det. Lad os gå tilbage til videoen. Lad os gå tilbage til videoen. Okay. Nå, Jeg men styrer det var lige dig så... selv, Miki. Det var sådan, at jeg hello, my friend. Okay, slap. Miki! Slap af. Slammer. Okay, gå lige væk. Gå væk. Ja. Lad mig lige... Miki, Lad mig lige få styr på. Jeg kommer lige tilbage. Okay, jeg har fået styr på ham. Så. Let's taste this. Jeg tror, at det her det er det hårde. Men jeg tror, den har blod. Hallo. Nej. Miki. Brother, chill. Kom Det går ud. Brother, chill. Jeg må lige få ordentligt styr på ham. Se det på kameraet. Undskyld. Ja. Smutter min. Au. Au. Smut ud af min video. Gå hjem. Lad mig lige vente. Ja. Gå ud. Gummibær. Det er som gummibær. Lad os komme tilbage til videoen. Den er så klat her. Jeg vil gerne stå med den her. Først, Min, da vi skulle jeg købe glemte at sige, hvad for en det var. Først, da vi skulle købe den, troede jeg, det var en taberskushi. Min er diasmag. This is mine. This is handicappet. Den er en lille smule handicappet, min pakke. Og min gummibær. Den er også handicappet. Det ene er sgu faldet af. Må jeg tage en bid af din? Hvad? We are the best friends. Why I not? Det er min. Må jeg lige prøve at skulle sådan. Ej, jeg skulle have taget sådan en. Give me back. Gummibær is mine. Miki, gå væk. Jeg kommer tilbage. Okay, nu har vi fået styr. Vent lige. Jeg kan lige få ham ud.
ødelægger en ikke video. Jeg forstår på. Okay, videre til taste-testen. Altså, det smager faktisk af jordbær. Det er ikke bare sådan noget crap. Den er god. Og så den er stor squishy. Den er en... Don't touch it. Jeg skal bruge hjernetænderne til min. Skal du? Den ser godt nok hård ud. Men den ser så... Her er den hård, ikke her. Okay. Ja. De der kugler... Ikke kugler. Men de der sådan... I bubble tea, de der... Rød. De der... De der små runde nogle. Orange. De der små runde nogle. De er mega hårde. De er så hårde som sten. Jeg ved ikke, hvad man kalder bubble tea. Jeg ved ikke. Boblerne. Ja, boblerne. Bubble tea. Teen er rigtig god, men boblerne, de er også rigtig gode. Jeg er ikke så vild med bubble tea, men jeg er vild med den. Jeg Først tror jeg, det var popcorn. Først tror jeg, det var popcorn, men så tror jeg, hende der pine holdt en bubble tea. Jeg har ikke sådan troet, det var en bubble tea. Altså, hvordan kan en popcorn være regnbuefarvet? I don't know. Nå. Vent. Han er bundet op. Jeg kommer lige tilbage. Han er bundet op. Ja, han er færdig med det. Okay. Den er virkelig god. Man kan bare se fingeraftrykkene. Lad os komme ind i videoen. Min smager sådan, jeg ved ikke, hvordan man forklarer det. Står det ikke? Jeg kommer lige tilbage. Altså sådan, ja, det står bare her, jeg viser bare det. Han er væk nu, han kommer ikke tilbage. Nu er han ikke stadig på gulvet, men altså, pyt med det. Jeg må lige tjekke hans pris. Ja, han er egentlig det, okay. Pyt. Okay, jeg kommer lige tilbage. Ja, jeg kommer tilbage. Ja, nu tilbage. Okay. Done. Skal vi have med det her? Jordbær. Test. Videre. Der er gået 7 minutter, eller 8 minutter nu, og han er stadig ikke vundet op. Så. Ja, gå. Hurtigere. Jeg siger det til mamma. Det kan du godt våge på. Lort. Hvad? Giv mig dine sko. Her. Nej, giv mig dine sko. Ja, det kan du godt våge på. Det kommer ikke til at sige noget. Det kommer du ikke til at sige. Det kommer ikke til at sige noget. Rejs nu op, inden der er nogen, der stjæler, mand. Au, mand. Du kommer ikke til at gå tilbage. Og du kommer ikke til at sige noget til hende, så ved du godt, hvad der sker derhjemme. Det er faktisk grin. Jeg kan bare ikke forstå et nej. Hallo, skynd dig nu. Rejs nu fucking op. Jamen. Boom. Han fortjener det. Nå, men... Ja. Lad os så sige tak for i dag, hva'? Kan lige tage lidt. Okay, Nu når han er væk, så er der ikke noget, der kan forstyrre os. det mener du ikke. Hvad? Ej, Ja. fuck. Og du skal ikke kalde på mamma. Du skal Hvad du ikke kalde på mamma. Mor. Ja, det er hendes mor. Vi har ikke tid lige nu, Amina. Lige om lidt, okay? Okay. Bare hold Miki ude. Hvad? Bare tag ham med dig. Tag ham med dig, som om han er din lille pengepung. Nå, gør hun ikke. Der er ingen, der gider at have Miki, og det er bare sådan...
Nå. Jo, nu Nu der er... stopper du. Gå derover. Jo, nu. Jeg råber Alex action lige. Jeg kommer lige hurtigt tilbage. tid for mig. Okay, nu vi kommer tilbage. Lad os lige... Ja, yep. En sidste bid, og så kan vi sige farvel. Altså... Den her, den er cute, så den tror jeg, vi tager næste gang. Og så tager hun den her. Så Ja. er det sådan skift. Ja. Bare så vi kan få de her i slikhytten på Amager. Vi ses! Vi ses! Og håber ikke, min lillebror forstyrrer jer. Ja. Han er gået hjem, så det er okay. Vi ses! Ignorer ham. Ja, vi ses! Bye!